Jeg hedder Jeanette, og jeg har skabt en træningsmetode for kvinder i midtlivet og op, der hedder Combex. Og inde i Combex er der en ting, der hedder Movetizers. Movetizers har jeg skabt for at minde kroppen om, at den skal bruges. Det er små øvelser, du kan lave i løbet af dagen, lige meget hvor du er, om du er på jobbet, hjemme eller på ferie. Det er små øvelser, der minder kroppen om, at den skal bruges. Det kunne for eksempel være en dejlig stræk og styrkeøvelse, hvor du laver skulderrullninger og løfter benet samtidig. Lav 5-10 stykker på hver side. Det kunne være hoftecirkler, hvor du tager hele kroppen med. Den kunne sikkert være sjov at få de andre med på arbejde til. Så har du lavet 2 Movetizers, og din krop vil elske dig for det. Gør det nu.